Hej, mit navn er Lars Hoffmann, og jeg har udviklet inklusionsspillet. Jeg vil fortælle lidt mere indgående om, hvordan spillet kan bruges. Så spillet foregår på en række spilleplader, og de kan egentlig opstilles på alle mulige forskellige måder. Den mest almindelige måde er, at der deltagerne starter på startpladen. Her, gennemgå den. Det tager 10 minutter, og så er spillet ligesom sat i gang. Så skal man navigere rundt på alle spillets spilleplader, og dem er der 4 af. De er forskellige på hver side, så man kan vælge som spilleder, hvilke sider vil jeg begynde med. Så hvis jeg nu starter med at have de her 4 i gang, så har alle deltagerne mulighed for at sætte sig ved en af de her 4 spilleplader. Hver af spillepladerne kan styre en proces på cirka 10 minutter, hvor man arbejder intenst med et bestemt emne med en bestemt metode. Og derefter så vælger deltagerne selv, hvilken spilleplade vil de så gå til, og hvordan vil de arbejde videre derfra. Så som deltager vælger man selv sin vej gennem spillet, og det giver en rigtig god mulighed for at tage fat i det, som man selv synes er mest relevant lige nu, i forhold til det emne, man arbejder med. Og hvilke emner kan man så arbejde med i det her spil? Men man kan arbejde med rigtig mange. Alt, hvad der har med samarbejde, trivsel, kommunikation, inklusion selvfølgelig, som er spillets navn, det kan bearbejdes ved hjælp af det her spil og de metoder, der er på pladerne. Og måden med at hoppe mellem pladerne som spillere, det er selvfølgelig rigtig godt, når man er rigtig mange deltagere. Er man kun en lille gruppe, så kan man have flere spilleplader på et bord, og man kan sågar også bevæge sig kronologisk rundt mellem pladerne, det vil sige gå fra en plade til en anden i en bestemt rækkefølge, som giver mening. Allersidst bør man altid slutte af med slutpladen, som ligesom samler op på hele spiloplevelsen. Så det er nogle af de måder, man kan bruge spillets plader på, men det er også muligt at bruge kortene alene uden spilleplader, og det giver mulighed for at arbejde med rigtig store grupper ude i lokaler, konferencer eller store møder, hvor man bare spiller vel på kortene. Alle de muligheder er beskrevet til dels i reglerne, hvor du kan finde en masse beskrivelser af det, men også på spillets hjemmeside, inklusionsspillet.dk, hvor jeg giver ekstra tips og bud på, hvordan man kan bruge spillets elementer på nye måder. Så rigtig god fornøjelse med inklusionsspillet.